Jeg vil kort vise, hvordan man opstiller en anlægsnote. Der er behov for at opstille en anlægsnote, når vi skal opstille vores balance og har nogle anlægsaktiver i virksomheden. I det her eksempel der er der biler, og der er driftsmateriel og inventar. Vi skal bruge informationen fra saldobalancen, og derudover så har vi brug for lidt yderligere information om, hvordan kostpriser og akkumulerede afskrivninger var i starten af året. Derfor har jeg indsat lidt tekst fra opgaven her, så vi er i stand til at opstille vores anlægsnote. For det første så fremgår det i opgaveteksten, at vores kostpris for virksomhedens biler var på 385.000 per 1. januar i år 6. Så jeg indtaster de 385.000 som kostpris primo. Dernæst får jeg oplyst i opgaven, at der er købt en ny bil til en samlet anskaffelsespris på 290.000. Det vil altså sige, at der er en tilgang i løbet af året på 290.000. Det plotter jeg også ind. Nu har vi så kostprisen i slutningen af året, som jo vil være summen af kostprisen i starten af året plus de tilgange, der måtte være i løbet af året. Så kostprisen er altså 675.000. De akkumulerede afskrivninger får jeg oplyst primo, får jeg oplyst til at være 185.000. Så det taster jeg også ind. Således. Årets afskrivninger. Der skal jeg ind og kigge i min saldobalance og se, jamen her har vi jo resultatopgørelsesposterne, så det vil sige, der finder jeg også den omkostning, der hedder årets afskrivninger på biler. Finder jeg her. Der er afskrevet 75.000. Så det skriver jeg ind her. Og dermed så bliver de akkumulerede afskrivninger ultimo, altså det der var primo plus årets afskrivning. Og nu er jeg så i stand til at beregne den bogførte værdi. Den bogførte værdi, det er jo vores kostpris, altså det vi har anskaffet bilerne til i tidernes morgen, fratrukket de samlede afskrivninger, der har været på bilerne indtil den 31.12. år 6. Så den bogførte værdi på bilerne er altså 415.000 kroner. Det er det beløb, som jeg så taster ind her i min balance. Og jeg skriver kun 415, da alle beløb er angivet i 1000 kroner. Det fuldstændig samme princip følger, når jeg skal opstille anlægsnoten for min driftsmateriel og inventar. Vi ser her, der er en ekstra kolonne. Kostprisen var på driftsmateriel og inventar primo på 1.240.000 kroner. Så det taster jeg ind her. Således. Årets tilgang, jamen der er anskaffet driftsmateriel og inventar for 460.000. Der er altså købt en ekstra maskine eller noget inventar. 460.000. Og dermed så er den samlede kostpris ultimo, altså 1.690.000. De akkumulerede afskrivninger i starten af året var på 550.000, er oplyst i opgaveteksten. Og årets afskrivninger på mit driftsmateriel og inventar kan jeg se i saldobalancen. Afskrivningen på driftsmateriel og inventar 215.000. Så de 215.000 viser jeg altså her i min anlægsnote også. Og kan så opgøre de akkumulerede afskrivninger ultimo året. Og igen er jeg i stand til at beregne den bogførte værdi. Kostprisen ultimo fratrukket de akkumulerede afskrivninger ultimo. Så den bogførte værdi på driftsmateriel og inventar er altså 925.000, som jeg kan føre ind i balancen. 925. De samlede materielle anlægsaktiver er altså summen af biler og af driftsmateriel og inventar, det vil sige
1.340.000. Det var et eksempel på, hvordan man opstiller en anlægsnote. Jeg håber, det kunne være til hjælp. Rigtig god fornøjelse.